Med Nick med Styling Hairdryer får du ikke kun en kraftfuld, men altså også en smuk føntør. Her indstiller du altså, hvor varmt du vil have din føntør, og dernæst her på den blå knap kan du justere, hvor kraftigt lufttryk du vil have. På en lille knap her, der får du altså instant kølig luft til at sætte frisyren med til sidst. Med fynden får du 3 mundstykker, en diffuser og så 2 smallere mundstykker til at præcisere luften mere. Her bruger jeg et smalt mundstykke, og det gør jeg, fordi jeg gerne vil præcisere luften, så jeg kan lave et buk i mit pandehår. For uden at bruge de smalle mundstykker, mens det er, at jeg anvender en børste i mit hår, så anvender jeg det altså også bare uden at bruge børsten, fordi det igen gør, at luften bliver presset hårdt ud gennem det smalle mundstykke, og derved så har jeg altså mulighed for at bruge luftstyrken til at skabe noget volumen i mit hår. Jeg har ikke selv fald i mit hår, men derfor viser jeg dig alligevel, hvordan man bruger en diffuser. Og her ser du altså det endelige resultat af min føntøring. Godt med volumen. Bagstykket eller filteret, der sidder bagpå her, kan altså godt samle støv i det, den trækker luft ind. Men den kan let tages af, tørres af eller børstes af, og så er den altså good to go igen. Og ellers er der kun at sige rigtig god fornøjelse med din føntør.